en sekund. Det kan ikke takke alle sygdomme. Er du din lille jalousi? Fyld på os på nøgen valuti. Når jeg har set godt, det når jeg har det point up top. Det er sygt. Jeg tør mig ud til. Det er lækker, når jeg tør til at vise mig. Når jeg tør jeg ud til. Sådan som jeg har til mig. Nu er jeg løn. Scar
너무 많이 생겼기 어머나 너무 말해 너무 아유 귀여워라 잘해 그래 전화 영웅 이거 봐 줄 수 있는 거 포켓몬 빵 어머나 너무 말해 너무 아유 귀여워라 줄 수 있는 거 포켓몬 빵